Sure. Yeah, I'm computer again. Den her gang, der skal vi installere noget nyt ind igen. Det var fordi, altså, grunden til, at den bliver opgraderet lige nu. Den er lyset, så man kan se noget ind. Jeg er lidt træt lige nu. Det var morgenen. Jeg har sovet så længe. Jeg blev vågnet. Grunden til, at den blev skiftet, det var, fordi min morfar skulle begynde at brænde af. Og så var jeg så gerne med sammen at finde nogle nye dele til dem. Med en ny proces, en ny bundkort og sådan noget. Så der stod det med RAM. Det var det, jeg havde i forhold til at gå i borgerstud, det der 1. Det bundkort, jeg havde fundet, der var helt vildt billigt, kunne kun til det der 2. Så vi lavede den deal, at jeg får det der 3 RAM. Og de får min DDR2, og så betaler jeg så forskellen, så jeg har givet 172 kroner for 4 GB DDR3 RAM. Som jeg kan lægge her. Crosshair med XMS 3. Altså 1333 MHz. Kør det. Nu skal jeg se, om jeg med. Det er det, der er helvede til den her computer, ikke? Hvorfor siger jeg blinket Xboxen lige. Her. Det er alle de kabler, der sidder i computeren. Det siger noget om, hvor irriterende det er at pille den til og fra, for det tager 100 år sådan de kabler i ovnen. Så jeg må gøre alle USB-kablerne her, bare sætte i 100% random. Et wiremess der. Prøv at se det der kæmpe kabel, ligger lige over rammeblokken. Nå, lad os. Hvad med at gøre? En blok. Der står der egentlig. Fuck, de er støde. 555. Eller lidt i 999. Jamen det er noget med svarhastighed. Så det er rimelig nice, hvis det er 999. Mener jo højere, jo bedre. Sure, så har jeg en sidste ramblok. To ramblok. Lægger lige om den DS. Så åbner vi en ny. Det er det her 3. Og det her, det er der også en varme, eller en lille køle der på. Hvilket form skal se lidt bedre ud, måske sådan. Lad os så sætte dem i. Jeg vil spørge, om den vej skal de måske i, men det ved jeg jo godt. Så. Sådan, det var en. Og nu er det sådan på 2, som nok bliver rigtig, rigtig svært at proppe i. Så sidder jeg der. Altså håber jeg, at de virker. Det er fordi, jeg har sådan de der motherboards, som kan tage begge dele. Det var det, jeg tænkte på, dengang jeg købte computeren. Eller jeg fik den bygget, der tænkte jeg, fuck det, jeg giver de ekstra kroner, så har jeg et motherboard, der kan tage DDR3. Så har jeg det til fremtiden. Og dengang kostede DDR3 jo boksen endnu.
Der var det sådan noget med, at du gav 3000 for 4 GB, det der 3 RAM, og det var endda langsomt. Nu er det ligesom blevet mere udviklet og billigere. Det er sådan samme pris som det der 2 nu. Så det er hul i hovedet at købe det der 2. Så, jeg vil ramme det. Jeg kan lige de gamle her i. Jeg skal få det der. Lav lige over. Ja. Men så er det vel bare at få samlet lortet sammen igen. Ja. Jo, det er bare det. Se, har jeg ingen, fordi jeg har pillet en del ved den. Om alt sidder i, som skal. Har det sådan, så skulle det bare godt i. Håndtræet sidder også fint. De rykker sig ingen steder. Nå. Fuck, der står. Fuck. Nå. Jeg pauser og sætter lortet til igen. Så er lortet sat sammen igen. Lad os prøve at starte. Så kører den igen. Der vil sætte det der 1, det der 2 i stedet for det der 3. Derfor. Og den starter faktisk pænt hurtigt. Så det er ikke sådan, man virkelig sidder til, tænker vi, fuck, det kører hurtigere. Men ja, jeg kan ikke rigtig klage, jeg har fået bedre arme for næsten ingen penge. Lad os se, om den har set det. Properties. Jeg kunne se, om jeg fandt det der 3. Jeg har også sådan et program, jeg kørte på et tidspunkt, en memory test, kan jeg se. Han har fundet 4 GB, så det er fint. Kører i hvert fald. Og hurtig ram. Yay! Jeg er klar. Tak for så meget.